må se, hvad det er. Prøv lige bakke på. Hej Mads! Hey Mads! Hej tak! Velkommen til. Goddag! Løjser. Goddag Mads! Nå drenge, nu skal jeg kraftedme hjælpe jer med at sætte gang i festen. Det her, det vil få til at køre på handelsskolen. Nej, dreng, så har jeg den. Det her, det holder. Den er jo god, men den er ikke helt godt nok. Jeg tror, vi kan finde noget bedre at stryge. Okay, det her, drenge, det er det hotteste. Det her, det kommer til at vælte handelsskolen. Stop. Jamen dreng, så er jeg helt lost. Så skal jeg fat i Jon. Han bor lige heroppe, og han er lige flyttet hjemmefra. Det er I nødt til. Fuck det, så går vi op til Jon og finder Jon. Finder Jon? Lad os gå om til Jon. Jeg har også hørt, at efter han er fået ind, der er det gået helt amok. Det der med... For Jon? Ja. Det minder mig sgu også om Jons genflytterfest. Det stak fuldstændig galt. Helt væk fra det. Det minder mig så meget om den aften. Det vindue deroppe. Hvad sker der her? Hvad sker der? Shit, mand! Hold da kæft! Nå, jeg tror fandme Jon, han går heroppe. Helt øverst. Er det her, han bor? Det tror jeg. Hvad sker der her? Jon, mand! Jon! Jon, for helvede! Jon! Er det okay? Ja. Er det okay, Jon? Ja. Jon, for vi skal have fundet en kunstner. Har du nogle gode bud? Vi skal have fundet en kunstner. Kig, derinde, tror jeg, at kunstner ligger derinde. På dit værelse? Nej, ikke mit. Derinde vi sidder, der ligger med nogle piger og sådan noget også. Seng blandt guld og diamanter, nøgne modeller, tomme champagne. Du ringer på min telefon, og du har brug for kontanter.